Det her er bedstemor vokset op. Ja. Bedstemor ville hellere læse medicin. Det ville han ikke have. Ja. Det forhindrede han. Ja. Men så mødte hun jo heldigvis bedstefar. Ja, så røg forbindelsen til familien fuldstændig. Ja, stort set. Mor blev taget til noget i hvert fald. Ja. Da oldefar var død. Men I har været der nogle gange. Ja, ja, det kan jeg godt huske. Kan du godt huske det? Ja. Ja. Men du var jo også 6 år, da vi flyttede. Ja. Og oldemor i Pukersgade, det var oldemor på mors side. Ja. Ja. Det var Det bedstemors mor. Ja. Og Hvad hed hun rigtigt? Hagemann. Rosenthal. Nej, hun er Rosenthal. Ja. Hun var Rosenthal. Hun var halv jødisk familie. Ja. Og det var helt bedstemors far, der hed Hagemann. Ja. Og det var en dejlig lejlighed. Der var spisestue derude, og så i midten var der dagligstue, og til højre var herreværelse. Og så inden det var der soveværelse og badeværelse og 2 kammer. Og så helt ude på den anden side i køkkenet, der var der et pigekammer. Sådan var det jo. De blev kaldt ud til Holmen-katastrofen. Der var et eller andet, der sprang i luften derude på Søværnet. Ja. Voldsomt. Og i det første hold, der omkom flere af brandmændene. Og så onkel Børge, som vi kaldte ham, han var derude i andet hold og samlede sine kolleger op og fejrede dem sammen. Og jeg kan stadig huske, jeg har vel ikke været med end 9 år, hvordan han lå på sofaen derhjemme og overhovedet ikke ville snakke. Det var hårdt for ham. Det er ikke rigtigt, det her. Ja. Vi er faret vild og kan ikke finde vores gamle kolonihave. Vi fortsætter jagten. Hvor du var ved at drukne, Ja. og Torsten prøvede at tørre dig med sit grus. Tak, Torsten. Ja, han overlevede. Ja, det var flot. Bliver jeg tør? Nej. Mor opdagede det. Ja, det viste sig så, at det var det forkerte sted igen. Vi fortsætter jagten. Det giver jo ikke nogen mening. Hvad? Er det rigtige sted nu, far? Ja, det er. Vores, der står alle sammen. Er det rigtigt? Ja, ja. Men er det tape, du har lagt på? Ja, det var det andet, det kom jo sammen med huset. Altså det var sådan et, de lige bankede op i løbet af ingen tid. Ja, det var sådan lidt tilbygning, vi lavede, ikke? Jo. Og der havde vi jo køjeseng og til mor og mig også, så vi kunne sove. Det var en stor lettelse, da vi fik det. Ja. Ellers havde vi haft køjeseng og trække ud sengen derinde og køkken. Og herinde boede der et ældre ægtepar, der forkælede jer. I fik slik i tide og utid. Ej, nogle gode mennesker. Ja. Jeg var oppe og kigge. Mhm. Der er desværre ikke nogen hjemme. Nej, hvor har de lavet det fint. Det var jo ikke stort. Jeg forstår stadigvæk ikke, hvordan Steffen kunne spille fodbold på den der plæne samtidig med, at farmor lå på en liggeseng. Nej, men hun sad der med fødderne nede i jeres sommerbesøg. Det havde vi meget, meget glæde af. Så havde vi sådan en anhænger til cyklen, så jeg kunne køre afsted med jer til vuggestue og børnehave. Og huset, det er det originale, ikke? Jo. Det er det. Der er bare kommet lidt tagpap på. Ja. Men det er de døre, og det er den trappe, der sad jeg meget skravet kartofler. Ja. Og så sang spejdersangen. Sikkert. Så længe som kartofler overhovedet har en skrald. Ja. Vi sad her alle mand. Med fingrene i vand. Vi skraldede hele dagen, og vi var kun 8 mand. Vi havde ovenkøbet oldemor fra Bakkely og frøken Doktor på besøg her. Ja, de overnattede altså ikke. De tog en endagstur med flyveren. Det var jo en stor sag dengang, ikke? I 60'erne. Og så solgte vi det, da vi skulle til Kolding. Ja. Og så var der et eller andet galt, så til sidst så måtte jeg stå i bordet over for dem, der havde skrevet under på at købe. Og tvinge dem til at skrive under på et frivilligt forlig, for de havde ikke lige pengene. Og frivilligt forlig, det er jo det samme som at ryge gældsfængsel, hvis man ikke betaler. Så de betalte os. Det skulle være 8.000 kroner. Og det kunne vi jo godt bruge på det tidspunkt.
Men så husker jeg rigtigt med rosenblomsten. De har da også et nyt nedetøj på, kan jeg se. Flottenheimer. Ja. Da du så skulle i seng, så var det fuldstændig hysterisk. Og til der, og så stod mor med dig på armen og kiggede ud af vinduet. Og der var flot solnedgang, og så sagde mor, er den ikke flot? Den skulle grim, væsede du så. Og du var, hvad var du? Du var 2,5 eller sådan noget. Det var også tarveligt af jer. Ja, det var det. Vi var så onde. Ja. Så var vi. Men ellers gik det godt nok. Det var ellers hundesvært at få passet småbørn. Der var en institution med vuggestue, børnehave og fritidshjem i Wittenberggade. Den ligger der stadigvæk. Og de havde uddannelse af barneplejersker. Det var der noget, der hed dengang. Så de ville gerne have små. Og mor havde jo ikke mere end 6 ugers orlov. Det var rigeligt. Ja. Så du kom i vuggestuen derovre. Jeg har aldrig skadet. Så, og det gik altid med vuggestuen. Men så synes de jo, at vi var en velfungerende familie. Så du kunne komme ret tidligt over i børnehaven. Og det var ikke godt. Altså hver morgen jeg afleverede, der sad du og græd i vinduet. Det var ikke spurgt skidt. Det kan jeg godt sige dig. Det kan jeg heldigvis ikke huske. Men så en morgen, så sagde jeg også, at sådan hver dag, hun kom forbi. Det måtte jeg så indholde. Så det var vi gøre noget ved. Og hun havde i sin tid været medarbejder eller også elev i den her fortræffelige børnehave herinde. Ja. Så blandede hun sig i det, og vi fik dig herover, så da Steffen blev 3 år, så kom han også herover. Og det var et rigtig godt sted. Det var en ældre leder, som var varm og rund og havde overskud til de der rollinger. Det var godt. Tak for det også. Stadigvæk. Og nedenunder boede der et ældre ægtepar, hvor han var blind. Han havde været det fra han var 16 år. De var så søde, de var så glade for at høre, at jeg rendte rundt og havde trippet på gulvet. Tosser. Ja. Vores og min første lejlighed, det var jo over på Englandsvej. Ja. Og da vi så ventede dig, så gik jeg op på Privatbanken. Ja. Og så gik jeg over på personalkontoret, fordi jeg vidste jo, at banken havde en række ejendomme. Og spurgte, om ikke de kunne hjælpe mig, om vi kunne få en lejlighed. Og jeg skulle gå ud til Københavns ejendomsselskab. Det var bankens, altså ude på Trianglen. Og der var en skrab gammel ældre moster. Og der eksaminerede mig blandt andet, spurgte om, hvor langt mor var henne, fordi vi ikke risikere for tidlig abort. Men hun var 4 måneder henne, eller hvad det nu var. Jamen, det er i orden. Er de gift? Ja, det var vi jo så. Så 1. juni, det blev født den 10. juli, så fik vi den her. Og der var store boligmøde i virkeligheden. Altså den på Englandsvej, den havde vi jo fået i kraft af farmors intriger og forbindelser. Og den her fik vi så af banken, og vi gav, altså det var 2,5 værelse, ikke? Med, jeg ved ikke om I kan huske, et lille badeværelse, ikke? Jo, men der var der bader. Mor låste derinde, hun skulle have fred og ro. Ja, men der var der bad og centralvarme, ikke? Vi gav 185 kroner om måneden med det hele. Med varme. Ja, det var fint. Det var virkelig godt. Det gjorde, at vi kunne få det til at løbe rundt. Ja. Det var godt nok. Vi er fra et bil. Igen. Far, hvordan kan det være, at vi farer vild her, når dengang du var spejder, kunne navigere efter Nordstjernen? Fordi der er ikke nogen Nordstjernen lige nu. Jeg forstår det ikke, det her. Vi er fra et bil. Var farmor egentlig gift, da hun fik dig, far? Ja. Det er 2 måneder før. Det er godt noget. Det var en kort graviditet. Ja, det er også rigtigt. Vi boede først nede i Hjælpegade. Det kan jeg selvfølgelig ikke huske. Og så fra 41 mener, så boede vi her.
Og hvor mange år? Til 1. december 54. Så havde det var tante Henny. Hun var jo administrator af en stort advokatfirmas ejendomme. Og så, altså man kunne kun få noget ved at kende nogen eller være korrupt eller sådan noget. Ikke? Og så synes hun, det var vores tur. Så fik vi lejligheden i Kronprinsessegade. Ja. Det var en revolution at gå fra 2 værelser til 5. Det var det virkelig. Jeg er nødt at få mit eget værelse. Du havde det inde på gangen? Nej, først havde jeg det lige op til spisestuen. Ja. Ja. Og det næste værelse fik jeg så senere hen. Men det lejede vi ud i den første tid. Ja. Det som er ovenpå, det havde de lejet ud. Der boede fru Ford. OGF, som vi kaldte det. Og i gammel fort? Ja. Jeg går ud fra, at der er indrettet soveværelse og badeværelse, sådan noget deroppe nu. Ikke? Men altså, af til så måtte oldefar jo ud og rense sivebrønden her. Og det var der dog. Og der var heller ikke varmt vand. Nej. Og der var kakkelovn. Og så var det jo så heldigt, at oldemor havde rengøringsarbejde hos de forenede kulimportører, så under krigen kunne de jo få. Der fik hun jo briketter. Sådan tørvebriketter. Det svinede af helvede til. Men der kunne der fyres. Og under generalstrækken så flyttede vi herover. I, hvad har det været, i 44, der var generalstrække. Og der havde de så fyldt vand i, der var et badekar nede i kælderen, det blev aldrig brugt, men der var fyldt vand i for at have reserve under generalstrækken. Og det kunne jeg jo godt lide, der tog jeg nogle brændestykker og sejlede med og legede der, ikke? Så stod jeg på hovedet i og kom op og stod der, det drev. Men jeg druknede ikke. Hældte de grus på dig så? Nej, Det er ellers jeg havde ikke nogen Torsten til at tage sig af mig. En anerkendt tørreteknik.